Yep. Vi sidder så med Dittes tidligere skolekammerat, folkeskolelærer og en højt respekteret psykolog, som nu fortæller os lidt om hende. Ja, Ditte, hun er en af mine rigtig, rigtig gode venner i folkeskolen. Men til sidst, så blev hun meget mærkelig, synes jeg. Hun blev mobbet af alle, og hun kom aldrig, og hun stillede måske for høje krav til sig selv. Ja, altså, ja. Ditte, hun var jo en helt normal ung pige, men hun har altid været meget sådan, usikker, og hun lever lidt i sin egen verden. Hun har været lidt ensom, og ikke haft så mange venner til at støtte sig op af, og så har hun altid været konfliktsky, og bange for, hvad andre mennesker kan tænke og sige omkring hende. Og nu bor hun alene, og hun kan bedst lide at sige på bagved, og den skærm, hun har prøvet at være mere perfekt og fremstå perfekt for andre. Ditte, hun var meget stille og typen, der sad bag i klassen. Fagligt socialt var hun ikke ret meget med. Hun havde ikke så mange venner. Og fagligt, der gik hun op. Hun gad ikke prøve til sidst. Hun var ordentlig. Ja. Hendes selvtillid, der var fuld. Yeah. Ja.